Den 25. juli 1850 stødte den danske hær sammen med den slesvig-holstenske hær. Det skete ved Isted, som ligger mellem Flensborg og Slesvig by. Slaget er det største i Nordens historie, og det stod mellem folk, der få år tidligere havde hørt til den samme stat under den samme konge. I foråret 1848 var der udbrudt oprør og revolution mange steder i Europa, og den strømning nåede op til den danske konges rige i marts. I København kom de nationalliberale i regering, og i Slesvig-Holsten blev der også dannet en ny regering. Begge gjorde krav på Slesvig, og i løbet af få uger var de i krig med hinanden. Selve krigen blev kæmpet i tre ret korte runder, afbrudt af to lange våbenhviler. Styrkeforholdet skiftede, men krigen afhang i høj grad af udenlandsk indgriben. Preussen og andre tyske stater hjalp i begyndelsen Slesvig-Holstenerne, men da Rusland tvang dem til at trække støtten tilbage, så stod Slesvig-Holstenerne alene over for danskerne her ved Isted, og danskerne vandt. Slesvig-Holstenerne måtte kapitulere, deres regering og deres grundlov blev ophævet, og den danske konge overtog styret igen. Stormagterne dikterede, at den gamle helstat, altså Danmark, Slesvig og Holsten, skulle genoprettes. Men en ting er at diktere genoprettelse af en helstat på papiret, noget andet er at få den til at virke.